Vassal sammen med Statecraft her for en gang skyld, og det er ikke uden grund, eller det er det faktisk, men det får det til at lyde bedre, okay? Jeg fik sgu en udfordring af selveste game med Hasper, eller hvad nu fuck han hedder, i hvad fuck jeg ville gøre, hvis der kom et zombieudbrud, fordi det kommer til at ske rigtig snart. For hvordan tror du ellers, Donald Trump ville få alle de penge til at bygge den mur? Han ville simpelthen få McDonald's til at lave en zombieburger og sende den til Mexico. Fordi hvem elsker ikke gratis mad? Faktisk ville jeg hellere have en buffet lige nu, men... Nu vil jeg vise jer for punkt og prikker til, hvad du ikke skal gøre i en zombie undergang. Eller apocalypse, eller hvad fuck du vil kalde det. Altså, jeg synes virkelig ikke, du skal spille det der skydespil. Så du ved jo alt det, om du vil ske i virkeligheden. Hold kæft, æble! Som I kan se her, er det to drenge, der mistede al kommunikation og forbindelse til hvad vi normale kalder for en hjerne. Altså, jeg hedder faktisk Mr. Æble. Men, altså... Det er din egen skyld, hvis der lige pludselig kommer nogen her. Altså... Lige pludselig skyder dig. Jamen altså... Altså mit navn er faktisk Mr. Cancer Cringe 911, men folk kalder mig også bare Kraft. Men det er altså din egen skyld, hvis nogen kommer og bryder døren op og voldtager os alle sammen. Ej, hvor vildt, altså det er Mr. Æble. Jeg skal nok skrive en autograf til dig. Åh, Astrappe! Kan du ikke skrive en autograf? Hun er! Jo, altså rolig nu. Kom nu! Hvad vi er vidner til her er en dreng, som allerede er inficeret med den såkaldte Trump Burger. Er du glad nu, eller hvad? Jeg er meget glad! Når jeg fik sagt, at den eneste måde, du kunne dræbe dem på, er blyanter. Fordi hvis der er noget, der er mere cancer end zombier, så er det skolearbejde. Vent, det er den her video. Nej, det er jo selveste PS's barnebarn, John. Som I kan se her, er de begge to ramt af den meget frygtelige sygdom, cringe feber, på grund af, at de har set alt for mange prankvideoer. Hey, hvad sker der herinde? Æblekræfter! Der har vi jo nok det glemte medlem af The Avengers, Æblemanden. Hvorfor? Forvandlede du ham op til et æble? Det var lidt mærkeligt, men okay. Åh, du er irriterende! Du må ikke spise mig! Ej. Prøv at tænke på, hvis det var, du så, når du købte en ny iPhone. En lille, sindssygt dreng, der sjovt nok ligner en lille udgave af Gordon Freeman. Jeg ved ikke, hvad jeg er mest bange for. De gode lydeffekter, og ikke mindst de bedste greenscreen effects ever. Eller den fact, ham her stadig er på fri fod. Nu vil jeg fortælle dig, ikke kun hvordan du overlader et zombie udbrud, men hvordan du gør det med fucking track. Okay, så det du gør, du går hen til de nærmeste fakta, eller det er sådan set et dæknavn for fantastisk aktivitet, kraft, ting. Og det sidste A er bare for at forvirre dig. Okay, bare fakta. Så går du hen til den afdeling af fakta, hvor der aldrig nogen, der går hen. Mest fordi, det er der, hvor de har alle de kopivarer, som Lunella, der er temmelig mørk, så husk at tage en lommelygt med. Fortsæt, indtil du finder en gammel dame med en obeycap på, så skal du bare huske den her talkode. Så tager du elevatoren ned til det rum, lad free gratis stof. Der kan du købe alt fra atomvåben til Half-Life 3. Men hvis du vil overleve, så skal du købe de tre ting her. Nummer 1, plant din egen øfrø. Men husk at købe 2, bare for en sikkerheds skyld. Så finder du det oppuslige bjerg, og det her er nok det vigtigste. En IKEA-scanner. Fordi, lad os være ærlige her, hvis du er i nærheden af en IKEA, og du kommer som et udbrud, så er du pretty much hjernedød, bogstaveligt talt. Fordi svenskere er ligesom superinfektet fra Left 4 Dead 2, så jeg er ked af at sige det, men alle fra Sverige er dødstømt. Men du skal nok overleve, hvis du bare holder dig væk fra, du ved, Lalandia, der hvor dronningen bor, og Vejle. Så er du mere eller mindre pretty much good to go. Okay, tilbage til how to overleve. Du tager ned i banken, låner af small loan og familien kroner, for at købe et mega swag skib. Hvis du ikke kan se fakta for det skib, så køb en Google Maps kikkert. Sejl ud, plant din øfrø, der går nok i minutstid. Så er det godt at have et spil kort med. Så tager du dit oppuslige bjerg, og så er det sådan set ligesom Minecraft. Sådan overlever du et zombie outbreak. Denne video er sponsoreret af Bing. Bing, ingen kan lide dig. Men hvis du kunne lide den her totalt fucked up video, så må du godt tabe et like, subscribe, og jeg skal huske at lave et link ned i beskrivelsen til
gænge med Kaspers video, så hvis I vil have noget, så spørg ham, okay? Og så må I have en fed, livagtig dag. Hej hej. Undskyld det her. Okay. Fucking jeg har ikke gjort det noget som helst. Jeg skal lige have lavet en mega fedt stunt der. Oi. Fuck. Røg du af, eller hvad? Altså, min motorcykel ligger op på taget. Awesome. Kom du op?